fået. Okay, jeg tror lige, vi skal noget, William. Undskyld, jeg afbrød, men det var fordi min hund er irriterende her. Tiden, så jeg skulle lige have den væk. Vi vil stå og krasse op ad muren. Videospil, det er ikke alt det der ting der. Ah! Nu dør du. Nej, det gjorde sgu ej. Det er da flot med blod på stranden, William. Det er meget flot. Det er hans bil der, Frederik. Den der, det er hans bil. Du skynd dig væk, når du har den. Vi tager jo sgu bare en vandscooter. Nej, skynd dig væk, når du har den. Nej, vi tager bare en vandscooter. Ej, jeg gider ikke ligesom den. Jeg gider ikke ligesom sidste gang, hvor de der, de kom bare. Så fandt vi ud af, at han havde en eller anden pistol, hvor han skudde os. Det var sgu godt. Synes du ikke det? Jeg gider ikke snakke. Ja, hvorfor ikke? Snakker ikke, der er ikke noget at bange på. Ej. Jeg er ikke bange for tv'et, Frederik. Det Okay, William, hvad skal vi? Jeg spørger har ikke mig. lige tænkt, hvad vi skulle lave her i den her første scene. Vi skulle lave. 3, 5. Jeg har en idé. Nu har jeg det. Altså, man kan godt se, at du er nybegynder, det er ikke det. Nej. Fuck det ham igen. Hvorfor ringer jeg nu til hende? Vi tager bare en smil. Jeg er ligeglad. Jeg vil bare noget af. Kom han. Bak for satan. Kom nu for satan. Han er der ikke. Han er væk. Nej, det er ham, der er bak nu for satan. Jamen, han skal have startet bilen først. Gør for satan da. Den er fed, den er. Er det en strandbil, eller hvad fuck er det? Okay, nu skal vi prøve en show. I'm sorry. Ej, jeg har lært lidt grin. Vælter bare det hele. Undskyld mig. Vi skal lige op. Ej, ikke. Ej, lort. Vi skal have en billede af den her flotte strand. Det der tilbage af den. Ej, det er mænd, hvor der. Forsiden Facebook. Ja, super. Ja. Nej! Det gider jeg ikke. Har et billede mere? Det er der Tag et billede af en, styrtræning der der. træner. Det kan godt have et Du billede skal jo af. zoome ind. Ej, det gider jeg ikke. Gå nu væk. Ja. Okay, vi skal prøve, om vi kan få den her ved at køre. Stranden. Okay, vi har lige, altså, den første vi laver, den tager ikke så lang tid, fordi vi Det er kun 5 minutter. Ja, den tager kun 5 minutter, fordi vi er sådan lidt nybegynder. Og så næste sæson, der skal vi, altså næste afsnit, der laver vi lige lidt mere om på det. Så, men nu skal vi lige prøve. Se om vi er blevet bedre. Ja, bedre end det her. Det var meget skødt. Jeg kan godt forstå, hvis I skriver nogle dårlige kommentarer om det, fordi det var lidt skødt. Der var sådan 10 sekunder.
Hvad? Er der kun 10 sekunder tilbage? Ja, nu er der så ikke. Nej, nu er der ikke mere tid, Frederik. Undskyld, piger. Jeg vil bare have med ud. Nej, hun ringede efter politiet. Hun ringede efter politiet. Nå, vi ses. Tak for denne gang. Hej hej.